Ja, så har vi lige spist morgenmad, og det er dag 3. Vi er lige nede ved stranden i dag, så lige se lidt. Her har vi Mongol. Vi er lige ude at gå en tur, ja. Og Little er ham med nede. Men ja, det står lige ude for den blå, og skal til at gå en tur. Og så hen og lege på legepladsen. Det var lige godmorgen. Hej igen. Ja, jeg har lige været op og slappe lidt af på værelse her. Og ja, mig og min fatter, vi har en lille turnering gående angående pool. Og spille i går et dag, og han vil have reference i dag. Han vil have. Vi har spillet i 2 kampe i går, fordi jeg vandt dem begge i går, og jeg vandt 2 i dag. Så lige nu står der 2-0 til mig, ud af de 7-8 dage vi nu er her. Og ja, jeg vandt begge. Og nu vil jeg så ned, fordi han lige har ringet og sagt, jeg vil vinde den her gang. Så ja, og han var simpelthen så kæphøj den i går, faktisk om, at han vil vinde så mega stort, og jeg havde ikke en chance. Men det havde jeg så åbenbart, så ja, ses nede på Bodegon. Ja, så har vi lige været nede at spise, og det var Tex-Mex, som var temaet i aften. Der var lidt forårsruller, lidt kødboller og pasta med noget kød, jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Og så var der dessert, men det er noget, jeg desværre kan få, fordi der er Apple Event om 5 minutter. Så ja, fatter han sidder nede i restauranten og nakker lidt rødvin. Så ja, Apple Event om 2 minutter. Lad os se, hvad der kommer frem fra dem. Ses! Ja.